jeg var inde og indspillede violin og bratsch på et af de nye numre, der hedder Like Rain. Og det var meget sjovt, fordi det var egentlig ret fedt, fordi det var så lo-fi. Det var bare lavet i Boho-dagens øvelokale, sådan helt sådan ude i Nordvest, og så bare lavet med sådan de mikrofoner, der man lige havde ved hænderne, og lavet på en lille laptop. Og den måde, man kunne mærke, at det ligesom bare var Boho-dagens selv, det var musikerne selv, der bare stod for at lave det. Det gav sådan en god stemning, og det kunne man mærke sådan, det kunne man synes, at man kunne høre på det nummer, at det var ligesom, det var nogle musikere, der havde brændt for det her musik. Jeg kan bare huske, at jeg synes, det var meget sådan et stemningsfuldt nummer. Det er faktisk det eneste, jeg kan huske omkring. Jeg spillede... jeg kan faktisk overhovedet ikke huske. Jeg kan overhovedet ikke huske, hvad jeg spillede for det. Pizzicato. Kan det passe? Jeg kan faktisk ikke huske, hvad jeg spillede for det nummer. Det er ret syret. Indtryk er rigtig meget, at det virker sindssygt hyggeligt. Det virker som en gruppe med virkelig, virkelig stærkt sammenhold. Både jeg tre og med Steffen Folkmeier, jeres manager. Jeg er ligesom vant til at spille i bands, hvor at man godt en gang man kan komme op i toppen, så man en gang man lige skal slås lidt for at få sine holdninger i kæft. Men det virker meget som om, at Boho-dagen har sådan en ro på. Nu har jeg også oplevet den fulde. På en bar i Berlin, der er det godt, det knap så stille og roligt for sig. Men når der ikke er øl indenfor, så virker det sådan.